Sådan. Det er godt. Yes. Så har vi også det. Jeg skal have det frem til sig. Kom lige med dig. Det er fuldstændig af det, vi kommer til at snakke. Det er ikke også fuldstændig at snakke. Nej, det kommer med, jeg har fuldstændig. Kom med. Du har født 10 gange, jo. Jamen, det var min veninde. Kom med. Det var din veninde, der hed Sebastian. Ja, kom med. Jeg står op, jo. Kom nu med. Okay, skål det. Jeg vil gerne lige bede om hele workshoppen til værtsighed, fordi vi har meget specielle gæster inde i dag. Det er det Sebastian, og han bliver 17 år i dag. 15 år? 17 år. Han bliver 17 år i dag. Når man er hen til sin fødselsdag, så får man så en fødselsdagsdag. Det er meget specielt bamsesang, så vi vil meget gerne stå start. Vi vil meget gerne have resten af workshoppen hjemme til med at klappe. Er der andre der leger i dag? Klap nu! Er der andre, der har fødselsdag? Det er der ikke. Vi skal klappe. Så vil jeg gerne bede alle om at klappe. Så vil jeg lægge dem her.